Hej. Jeg fik faktisk noget af et chok i går, da jeg læste mine aviser. Prøv lige at kigge det billede her. Det er lige uden for min ejendom her på Sydsjælland. De her får, de går og græsser hyggeligt. De er også små lam, man kan se. Har det fredeligt og sikkert, fordi der er ingen ulve på Sjælland. Og hos min bekendt i Holstebro, Jørgen Blasjelevic, som jeg har besøgt, der var det helt anderledes syn, der mødte ham, da han kom ud fra forleden morgen, og opdagede, at 25 af hans får var blevet revet i tu af ulve. Der er ikke engang tale om, at ulvene får noget at spise. Det kan man se, de har slet ikke spist noget af det kød. De har bare dræbt for at dræbe. Og det får mig endnu en gang til at sige, hvad i alverden skal vi med sådan et glupsk rovdyr i Danmarks fredelige natur? Hvem er det, der har kørt de ulve herop, der har startet alt det her hurlum hej? Og hvem var det, der i går, det forstod jeg også på Jørgen Blasjelevic, har klippet hul i hegnet 1 gange 1 meter, sådan at rovdyrene, der har givet for flere, kunne komme indenfor. Lad os nu standse det der ulvevanvid. Lad os sige nej til ulve i Danmark. Hej.